Henrik Nærst, indehaver og master distiller på Wild Distillery Bornholm. Og bagved mig, der ser vi vores destillationsapparat, hvor vi laver al vores gin. Det bliver lavet sådan en fin, ren, klar udgave, det vi kalder Nordic Stil Gin. Bagved mig heroppe, der har vi 10 forskellige gins. Den ene serie, det er ene ginen. Den er i 8 varianter, og den kan man nu få i en lille gaveæske her, så man kan smage alle 8 forskellige. Ind på webshoppen eller find forhandler på vores hjemmeside. Rigtig god dag fra Bornholm.